Vi skal her se på arbejde, energi og effekt. Arbejde og energi, det har symbol W. Det har måleenheden joule. Og nogle gange så ser vi måske, at det er kilojoule, eller en der endnu højere præfixer, vi har sat på. Men derfor er det stadigvæk joule, og det er altså joule, der har vores S-enhed for arbejde og energi. Det lyder måske lidt underligt, at både arbejde og energi har det samme symbol, og vi kan da også se i nogle situationer, hvor de har forskellige, men måleenheden for den er begge joule. For skal vi udføre noget arbejde, jamen så skal der tilføres noget energi. Det kan vi tage for os selv som mennesker. Hvis vi skal udføre et eller andet arbejde, så er energien, vi får tilført, det er typisk i form af noget mad. Hvis det er en motor, jamen så skal den også udføre noget arbejde, og den energi, vi tilfører, det kan enten være brændstof, hvis det er en forbrændingsmotor, eller det kan også være el, hvis det nu er en elmotor. Jo hurtigere vi skal udføre arbejde, jo mere effekt skal der til, for at arbejde det kan udføres på en given tid. Så et nyt begreb, vi får i spil, det er effekt. Det har symbol P, og det har måleenheden watt. Vi har sikkert stødt på begrebet watt før, fordi en elpære for eksempel, den måles i watt, og det er altså en stor effekt, vi tilfører pæren. Hernedenfor har vi så symbolerne for, hvordan at arbejde, energi, det hænger sammen med effekt og tid. Og det er altså, vi kan udføre et eller andet arbejde ved at have en effekt i en given tid. Og jo hurtigere vi skal udføre jobbet, jo større skal effekten altså være, hvis det er det samme arbejde, man nu skal udføre. Arbejde, det kender vi jo også fra fysikken af, for vi skal have et eller andet arbejde, der skal udføres, og det er så for eksempel kraft gange strækning. For eksempel, hvis vi skal løfte en byrde, jamen så er det den kraft, der nu skal til for det, og gange den strækning, der nu byrden nu skal flyttes. Og så kan man jo prøve at lege med det her med, at hvis arbejde er lige med det ene og arbejde lige med det andet, så må de her to størrelser være lige med hinanden. Og så kan man så flytte lidt rundt omkring ligestegnet, og så får man så, at effekt divideret med kraft er lige med strækning divideret med tid. Og strækning divideret med tid, det er altså lige med hastighed. Så vi har pludselig, at effekt divideret med kraft er lige med hastighed. Og så nogle linjer kan man samtidig komme frem til ved at have nogle grundlæggende formler, og så kombinere dem med hinanden, og så kan man blive helt i tvivl om, at det her nu er rigtigt. Vi ved, at vores hastighed, det er meter per sekund, og så skal det altså gerne være sådan, at vi kan få vores effekt divideret med kraft lavet om til meter per sekund. Effekten, den måles jo i watt, og kraft, det er i newton. Så kan vi begynde at lave om på, hvad effekt og newton, hvad det er, og så kan vi forhåbentlig komme frem til, at det er meter per sekund. Effekt. Jamen, effekten her, det er jo arbejde, og så kan vi tage tiden om på den anden side af ligestegnet, og så bliver det altså arbejde per tidsenhed. Og arbejde, det er jo joule, og tid, det er jo sekunder, så effekt, det er altså joule per sekund. Nu kan man måske nok her blive lidt forvirret, fordi at vi har et W her, og et W her. Heroppe er W jo symbol for enten arbejde og energi, hvorimod hernede, der er det jo så en måleenhed, og så er vi altså over i, at det er watt i stedet for. Så watt er altså joule per sekund, og så flytter vi en newton med over. Så vi har joule per sekund gange newton. Det er det samme som forhåbentlig meter per sekund. Joule er det samme som newtonmeter, og det kan vi så erstatte i stedet for. Så newtonmeter har vi i tælleren, og sekund og newton har vi i nævneren. Og nu ser vi lige pludselig, at vi har newton både i tæller og nævner. Det kan vi reducere med hinanden, og så har vi meter per sekund tilbage. Så det passede heldigvis godt nok med, at når vi laver enhedskontrol på, om nu effekt divideret med kraft, at det er lige med hastighed. Så energi og arbejde har samme måleenhed, og om vi så benævner det arbejde eller energi, det er så måske lidt afhængigt af, om det er noget, vi tilfører, eller om det er noget, der aftager eller bliver taget ud af
den energi omsætter, vi nu har i gang i. Og det vil for eksempel være en motor, eller det kan også være en kedel, eller hvad nu vi har, at vi laver en eller anden energiomsætning. Og der er forskellige former for energier. Vi kan have mekanisk energi og elektrisk energi og termisk energi og kemisk energi og andre energiformer. Og så er det jo samtidig, at man skal omdanne det ene fra det ene til det andet. Udover at effekten, at vi måler det i watt og tit og ofte så også kilowatt for at få en fornuftig størrelse på det, jamen så har vi sikkert også hørt fra en motor af, at effekten kan måles i hestekræfter. Og en hestekræft er altså 736 watt. Begrebet hestekræfter, det kommer af, at man skal faktisk løfte en byrde på 75 kg, og man skal løfte den 1 meter på 1 sekund. Og hvis det skal kunne lade sig gøre, så skal man altså øge en effekt på 736 watt, eller 1 hestekræft. Vi ser her, at hesten går med 1 meter per sekund, det vil sige, at den løfter altså byrden 1 meter på 1 sekund, og det bliver den så ved med. Skal vi nu vurdere, ud fra det grundlæggende fysik, hvor stor effekt, der nu skal til for at løfte den her byrde, så har vi jo et effekt, jamen det er jo arbejde per tidsenhed. Arbejde, det er kraft gange strækning ifølge fysikken. Og kraften, jamen det er jo massen gange tyngdeaccelerationen. Så massen gange tyngdeaccelerationen gange, og så havde vi så strækning, det er vi der med tiden. Så kan vi sætte nogle talstørrelser ind. 75 kg, 9,81 kan vi anvende. Det afhænger lidt af, hvor vi er henne på jordkloden, hvor stor tyngdeaccelerationen er. Og så ganger vi med 1 sekund og en strækning på en strækning på 1 meter og så tid på 1 sekund. Så det er egentlig bare 75 gange 9,81, og derfor får vi afrundet 736 watt ud af det. Men husk, det er en dansk hestekræfte, eller en metrisk horsepower kan man også benævne det. Men horsepower, det er generelt noget andet. Så pas på med det. Inden for det el-teknisk, så har vi et effekt, det er lige med U gange I. Altså effekten er lige med spænding gange strøm. Og det gælder både når at der er en forsyningskilde, der for eksempel afgiver noget effekt, men det gælder også, hvis det for eksempel er en modstand, der optager noget effekt. Og har vi så kombineret sammen med Ohms lov, U er lige med R gange I, jamen så kan vi lave nogle forskellige beregninger med effekt ud fra det. Men grundlæggende så er det spænding gange strøm. Vi har altså P er lige med U gange I som grundformen. U det beholder vi, men I det udskifter vi lige og ser i følge Ohms lov, men så er I, så er det U divideret med R. Så har vi altså U gange U divideret med R, og det bliver så U i anden divideret med R. Jeg har lige sat R på her, fordi at vi skal jo huske, at jamen, det er spændingsfaldet hen over modstanden, i anden dividerer med modstandsværdien. Så hvis nu for eksempel det er R3, der er 10 kΩ her, vi skal regne effekten i, jamen så er det spændingsfaldet hen over den her modstand i anden dividerer med modstandsværdien på 10 kΩ. I stedet for at udskifte vores strøm, så kan vi også udskifte spændingen. Og vi har altså grundlæggende P er lige med U gange I. Og så er U erstattet ved altså med R gange I op fra Ohms lov. Så har vi R gange I for spænding, og det skal vi i gang med strømmen gange I. Derfor har vi altså I i anden gange R, og der skal vi igen huske, jamen det er strømmen, der løber igen gennem den modstand, vi nu vil have regnet effekten på i anden, og så gange med selve modstandsværdien. Det var meget grundlæggende omkring arbejde, energi og effekt. Vi så lidt på en hestekraft, hvad det var, hvordan det er defineret, og så vi det el-tekniske, hvordan effekt kommer i spil der.